Anna Thea Madsen, du står her efter at have sendt bundseedet Carina Jørgensen ud af kvartfinalerne her ved Forza Danmark International. Hvad for nogle følelser går igennem dig lige nu? Jeg er fandme glad. Jeg får mit spil til at køre, og jeg kæmper og røven ud af bukserne, lad os sige. Og ja, jeg er bare glad. Glæder mig til at spille igen. I første sæt, der kommer du bagud i starten af det, men så vinder du nogle gode point lige pludselig, og sådan derfra, så er det faktisk rigtig, rigtig tæt, og så formår du at hive den hjem til allersidst. Faktisk rimelig komfortabel i tredje. Hvordan udvikler dit spil sig igennem kampen? Jeg tror måske, jeg er en lille smule nervøs til at starte med, og jeg ved, at Carina, hun er god, og jeg skal ind og spille god badminton for at være i nærheden af hende. Og da hun så får lavet nogle nemme fejl der i midten af første sæt, og jeg kommer op på hende, og så begynder jeg at tro på den, og begynder bare at tænke, at nu skal jeg spille. Jeg har ikke så meget at tabe. Jeg har faktisk kun noget at vinde. Nu står du så her i semifinalen, og med den her sejr, som du har fået nu her i kvartfinalen, hvad går du så ind med tanker i semifinalen? Det samme som jeg gik ind til den her kamp med, at jeg skal ind og spille god badminton, jeg skal ind og have det sjovt og ind og give den gas, hvis jeg kan. Du skal held og lykke med det i hvert fald.